Vel Spring Sensations er der forår i luften, hver gang du vasker op. Prøv Vel Ocean og nyd den friske brise fra havet. Din opvask bliver helt ren og frisk med ny Vel Spring Sensations. På mandag kan du gøre et kup hos Marlin. Få for eksempel en 800 MHz fri Itu Siemens Multimedia PC til kun 10.999. Eller et JVC digital videokamera til kun 6.999. Spar 2.000 hos Marlin. Some action. Definitely. Are we shooting people or what? Nu kommer et brag af en actionfilm. I'm talking about millions in Kuwaiti bullion. George Clooney, Mark Wahlberg, Ice Cube, Three Kings på video og DVD. Det er noget ganske særligt og særdeles fristende. Whiskas Complete er lækre fyldte duebider, sprøde udenpå og velsmagende indeni. Et komplet fuldfoder, som giver din kat alt det, den har brug for. Og alt det gode, du forventer dig af Whiskas. Katte ville vælge Whiskas. The Doors. Du kender legenden. Sangene er udødelige. Rockguden Jim Morrison er tilbage. Det ultimative album. Den rene vare på to CD'er. The Best of the Doors. I butikkerne nu. Sweetheart, could you get those special chocolates? Of course. Now, who's for coffee? Darling, weren't you getting the Ferrero Rocher? Of course I was. Cognac. And the chocolates? But Gino, I think I forgot to buy... I'll go and get them. Oh, don't eat them all. Sorry. Give Ferrero Rocher. Jeg vil godt se på en pølse med brød. Hansen, kommer du også her? Hej, hej. Ja, jeg er lige blevet alene. Alene? Ja, konen er rejst med begge børn. Med begge børn? De tog afsted her i morges, alle sammen. Ja, nu havde de også fundet ud af det. Der var noget muggens værre. Det var helt fantastisk. Jeg fik nogle vildt billige billetter til dem. Nå, så. Nej, det var faktisk orange. Og klar, klar. Ja, jeg har også lige fået repareret bilen, du. Orange. Nå, nå. Ja, ja. Rejs så langt du vil på DSB Orange for kun 150 kroner, blot du krydser Storebælt. Nogle dage er bedre end andre, fordi nogle nætter er bedre end andre. Svane Goldline giver dig bedre nætter. Goldline er Svanes nye eksklusive madrasserie. Den har pocketfeeder med komfortzoner, topmadras med vaskbart betræk og duesystem med en fast og en blød side i samme madras. Econess. Gode idéer, intelligente løsninger. Svane Goldline får du hos ID-møbler over hele Danmark. Hvad så? To grønne, og det skal være det med gummi. Grønne, desværre. Vi har sorte kondomer, men de har rille på. Du stopper. Nu. Lige nu. Ved du hvad, det kan da godt være, han ikke ved, det hedder gummiøl og skat. Der blev sagt stop, hørte du. Giv så de to plastiktuber. Din læbe? Hvad sagde du? Din overlæbe. Nå, vil du være, det er fordi, der lige sidder lidt på din overlæbe, skat. Tak. Hvad kaldte du de flasker? Toborg. Og du kan se med det samme kapsel, om du har vundet. Du behøver ikke stå og gnubbe. Gnubbe? Og hvis du vinder, så du har en øl til din mænd, ja? Hop! Ud, så er du ud. Ud med dig. Kan du komme ud? Du er færdig som popsanger. Ja, yeah. Nu er det grøn tuberkonkurrence. Se under kapselen, om du har vundet en ekstra øl. Du kan også delta i konkurrencen på duborg.dk. He is right before your eyes, but you can't see him. He's standing right behind you, but you can't touch him. Oh my God. He's everything you fear, but you can't stop him.
to look at yourself in the mirror anymore. Hollow Man. Sæt i gang! Ej, hvor dejligt at se jer! Hej kæft, det var godt gået. Anton, han hviler meget af sig selv. Det skal du ikke sige. Anton, han må have den reneste røv. Der skal meget til at rocke ham. Så meget hun kysser den, ikke? Det skulle til at brejse om. Det er bilden bliver mere og mere syg i roen. Vi startede 8. Bille, bille, mig fortælle. Det er tid til Robinson-ekspeditionens. Hvem slap væk? 4. ølerod. Robinson-ekspeditionen mandag kl. 20 på TV3.